Vi skal lave noget DNA-ekstraktion. Og vi har noget sæbe, og vi har en banana. Vi skal lave banana-ekstraktion. Og et glas, og vi har et glas til at have det i. Og så har vi inde i køleskabet noget sprit. Det skal være koldt. Ja, det skal være koldt. Og vi starter med at tage bananen ud af posen, og så maser vi den. Og det gør vi for at smadre, sætte, kan man sige. Cellevæggene, så vi kan komme ind til. Nej, ikke cellemembranen, det er sæbe. Ja, men cellevæggene, så vi kan ligesom komme ind til cellekernen og få fat i DNA'et, som befinder sig derinde. Right? Mhm. Okay. Det er også sjovt. Det er helt vildt sjovt. Jeg skal også lige have forsyninger. Yes. Okay, jeg tror, det er fint nok nu. Det her, det skal publiceres på YouTube. Ja, det skal det ikke. Så skal vi have en saks. Hvad har jeg her? Det kan jeg ikke. Okay. Sådan. Det er så sødt. Ja. Og så tager vi så ned i glasset. Det er meget, vi synes, der er nødvendigt. Måske skal jeg gøre det lidt bedre. Det er fint, ikke? Ja. Det er meget, tror jeg. Det er fint, fint. Ja, sådan. Har vi det. Og så har vi vores bananmos her nu. Der er most. Så tager vi lidt vand. Jeg ved ikke, hvor meget. Og det så bliver opløst. Det bliver lidt mere vandigt. Og ja, det er som Celine sagde, for at vi får det opløst, så gør vi det lidt mere. Ja, får en opløsning. Jeg tror, det finder vi. Okay. Sæben? Ja. Og så skal vi bare bruge det sammen. Så tager vi cirka 2 teske fuld af det her opvask, sulfo-agtige. Og det er fordi, at sæbe, det har den effekt, at det opløser fedt. Og pider. Ja, det pider. Kan man det? Og cellemembranen er som sagt lavet fedt. Så derfor får vi ligesom den udlagt. Og på den måde, så kan vi så komme ind til kernen, hvor det er. Der er kage. Okay. Nej, det var Der er kugler. kugler. Nej, hvor er det? Er du så god? Det er faktisk ja, vi har fået ret meget. Skal vi bruge det? Kærfuld. Og det er bare Bobs husholdningsspil. 93%. Jeg kan huske at hælde det rigtig forsigtigt. Der er børnesikring. Så Okay. det hælder vi rigtig forsigtigt ned i. Det er Jeg ved ikke, om Slot vil gøre det. Hun har ikke så for det. Okay, ja. Så også fint. Okay, vi tilter den lige lidt. Nå, du Så finder tager vi lige så stille. Spritten ned i. Det skal meget med. Ja. Så tager vi lige så stille. Okay. Shit, det stinker. Ja. Nu skal vi have lidt mere. Altså ikke fordi du skal spare på det. Nej, du er på mere. Okay, så tager vi med. Shit, det lugter. Det var en nejler. Hold der. Jeg tror det. Og jeg tror, det er meget godt at være. Nej, hvordan er det? Du må se det. Kan du se det?
ved ikke, om vi skulle have mere i. Nej, det er altså sådan ovenpå. Mm. Vi skal også snakke om det der andet noget. Stop på at se. Vi skal bare sådan fortælle om DNA. Ej, oh my god. Mm. Shit, Det ligger ovenpå. Det Ja. er hvide. Prøv at tage den hen i lyset. Du ser det. Vi har fundet en banan med meget DNA. Det er hvide der ovenpå.